Hvorfor er denne gode danske tradition blevet fravalgt med denne ordning? Der er jo faktisk kørt forsøg, både omkring den længere skoledag på en række skoler, og også omkring det med at rykke lektiehjælp ind på skolerne. Så der er faktisk kørt nogle forsøg. Man kan jo altid diskutere, er det nok? Er der et stærkt nok grundlag for så at lave den reform, som blev lavet under den tidligere regering, og som mit parti har bakket op, og som jeg nu som minister har ansvaret for, også bliver implementeret på en måde, hvor den faktisk er med til at sikre, at børnene trives bedre, og at vi får bedre faglige resultater. Hvor skal vi så bruge forsøgsbestemmelserne nu? Jeg synes, vi skal bruge dem i meget høj grad. Derfor har jeg startet også med som minister at sige, at de frihedsgrader, der ligger i lovgivningen, skal bruges. Fordi der er forskel på, om man er en landskole i Hjørring Kommune, eller man er en byskole i København. Altså, bare det, at der for nogle af de børn, der er i landdistrikterne, kan være op til en times transporttid med skolebusser, der kører sovnet rundt, før de når at læse dem af, og der er mellemtid, gør, at en måske ikke markant længere skoledag lige pludselig kan komme til at føles som meget længere skoledag. Og det er jo nogle af de der ting, som man også skal være bevidst om lokalt. Derfor har vi også fra ministeriets side og også fra forligskredsens side adskillige gange udsendt et hyrdebrev omkring de muligheder, der ligger både i paragraf 16b i forhold til at omkonvertere noget undervisning til tovoksen til stedeværelse. Og de her ting, at bruge dem på forskellige måder, og så samtidig også de mulighed for forsøg. Det vil altså forsøg med forkortede perioder på skolebestyrelserne, det vil altså forsøg med anderledes organisering af tingene. Og hvis jeg kigger på de forsøg, jeg har tilladt, mens jeg har været minister, så tror jeg, det kan tælles på under en hånd, hvor mange jeg har sagt nej til, samtidig med, at jeg har sagt ja til rigtig mange lokale forsøg. Claus Hjortedal, er I fra skoleledersiden?